I dag der er båden, det er jo et flydende sommerhus, og det er jo næsten kun fantasien, der sætter grænser for, hvad udstyret er i. Det er både, der sejler forholdsvis hurtigt, og som er lækre at være inde i. Jamen i dag er vi oppe hos Luffe Yachts i Kolding. Vi er i gang med at lave en Luffe 45 og tre Luffe 40-20'er. Alting bliver produceret her, lige fra møbelstykker, formspændte lister, der bliver også lakeret her. Så det er det, vi kan i forhold til, at man går ned og vælger noget, som er færdigt i forvejen. Alle de glasfibermåtter, som der ligger i skroget, de bliver lagt op tørre. Det balsatræ, du ser, det er jo sådan et slags distancemateriale, der ligesom skal give noget dimension på det, sådan, så det bliver stift og stærkt. Og så suger man simpelthen epoxien ind i. Der er en del teknik, der skal installeres. Traditionelt vis bliver mange af de ting, der er pumper og lys og alt muligt andet, bliver jo styret af sådan nogle analoge kontakter. Og så har vi i den her båd sat et system, hvor alle de her sikringer de er skiftet ud med en switche, der så kommunikerer med en touchskærm. Vi har også en overvågning af vores batterier for eksempel, og vi har en overvågning af vores tanke, hvor vi kan se niveauer og sådan noget. Og det hele ligger simpelthen integreret i det her system. Det er styret af et meget, meget tyndt lille kabel med tre ledninger indeni. Så man skal ikke have en eller anden stor kabelstamme op til selve det panel, hvor man kan afbryde de forskellige ting på. Det giver noget frihed til, hvordan man gerne vil have sit interiør til at se ud. Og selvom det er store våde, vi arbejder med, så plads det har vi altså sjældent, når vi snakker teknik. Hvis man ligesom skal ind bagved, så er der ikke så mange ledninger, der skal bevæge sig. Der er måske ikke så meget, der kan få dårlige forbindelser. Og når man snakker om både, så synes jeg, at der er sådan et ekstra aspekt, og det er, at det må rigtig gerne virke. Det må også gerne virke, når det er, at man ligger ude på havet, og det er rigtig dårligt vejr. Hvis der er et komponent, der går i stykker, så skifter man det ud, og så er man selv i stand til at opdatere systemet, og så kører det videre. Så du har altid alle funktionerne tilgængelige, uanset hvad der sker? I forhold til mange andre af de her systemer, der findes i dag, så foregår det hele fra skærmene. Så man skal ikke ind med PC'er og specielle programmer og software for at sætte det op. Man kan sagtens vælge noget, som er vildere, men man kan ikke gå ind bagved og styre det, hvis det bryder ned, og så er det meget dyrere. En touchskærm, som man jo er vant til i dag, det er den vej, vi skal. Og når vi nu køber en båd her, så vil man også gerne fremtidssikre den. Selvom det er en konservativ branche, så vil man gerne følge med. Som installatør har det været fint at arbejde med. Det har kørt upåklageligt og fungeret fint. Hvis det er fint, og det er noget, som folk kan få glæde af, så er det om at komme med på det.